Og det er altså Emiliano Villa her i de hvide bukser. Villa har bokset 44 kampe og står kun noteret for 3 nederlag, alle til verdensmestre. Men det er ikke lutter stærke navne, han har mødt, heller ikke på det sidste, hvor han dog har stoppet sine 3 seneste modstandere. Men i modsætning til Joy Singleton, som vi så i kamp mod Jørgen Hansen, så er det i hvert fald en helt anden type. Colombianeren, han vil i hvert fald noget. Han angriber gerne og uden spor forsigtighed. Her så vi et af hans lidt vilde højrehånds sving. Læg for et mærke til, at både Kalule og Villa er højrefodsboksere. Det er yderst sjældent at se 2 højrefodsboksere i en VM-kamp. Jeg tror endda ikke, det nogensinde tidligere er sket, i hvert fald i Europa. Men læg også mærke til her, hvordan Kalule er ved at bokse sig ind i kampen. Helt jævnbyrdig har den været i de 2 første omgange. Som sagt, måske endda med et lille plus til Emiliano Villa. Colombianeren startede fantastisk aggressivt. Prøvede fra starten at tage pynten af den teknisk betonede Ayub Kalule. Men en god og en livlig start på kampen. Og det er ikke mindst udfordreren Emiliano Villas skyld. Men Kalule prikker sin højre ind på modstanderen. En god dukning, fine undvigelser. Og her lyder signalet. Slutsignalet for denne 3. omgang. Her sidder for øvrigt en kvindelig sidedommer. Det har vi heller ikke set tidligere i Europa. Hun hedder Carol B. Polis fra USA. Men hun har tidligere været dommer i en VM-kamp. Hun er mor til 4 børn, men har brændende interesse for boksning. Og lad os da så også fortælle, at sidedommer ved modsatte ringside er også en amerikaner, James Rondeau, ligesom kamplederen er fra USA. Han hedder Joe Centapia. Men kommer altså ikke at sige, at boksning ikke er noget for kvinder. Det kan Carol B. Polis her ved ringside i hvert fald fortælle en hel del om. Og hvad har dommerne så skrevet på deres sedler indtil nu? Ja, der er nok ikke den store forskel på de 2 i ringen. Jeg synes, Kalule kom godt ind i kampen i foregående omgang. Kalule har skruet tempoet lidt op. Nej, Kalule blev kun skubbet omkuld i den kolumbianske lejr. I det kolumbianske hjørne bliver det råbt og skreget, man vil have kamplederen Centapia fra USA til at tælle over Kalule, men det var der
Slet ingen grund til, at han blev skubbet omkuld, men en uvant situation unægtelig for Kalule. Ja, der rammer Kalule med højre hånden. Nej, han var vist aldeles ikke rystet. Sætter sig tværtimod her. Rig respekt. Lynhurtig højre-venstrehåndskombination. Varierer godt, også med dybt arbejde. Men det er da i mindste rart at se, at Villa vil noget. Han bokser som en VM-udfordrer skal. Prøver at komme ind og få initiativet, men svært er det mod denne strålende tekniker. Indtil dette tidspunkt stadig en ganske jævnbyrdig dyst, men efterhånden kom Kalule mere og mere ind i kampen. Det skete i takt med, at verdensmesteren øgede tempoet, og samtidig med, at han med stadig større lethed sidesteppede og svajede væk fra Villas lidt vilde sving indimellem. Vi vender tilbage til VM-kampen på et tidspunkt, hvor Kalules eminente teknik, store slagrepertoire og kvikke benarbejde giver ham en stadig større overlegenhed i ringen. Klar til 7. omgang. Ja, man ser det tydeligere og tydeligere. Teknikeren Kalule mod fighteren Villa, eller skal man sige boksekunstneren mod håndværkeren. Det er det måske, at Kalule ikke har det slag, det stød, der ligesom kan afgøre kampen, men det er da klart, at de mange træffere, han får ind i øjeblikket næsten efter behag, det er da klart, at det udmatter modstanderen i en kolossal grad. Venstre, højre, begge hænder går nemt ind på Villa i øjeblikket. Hver eneste gang Villa sænker paraderne og vil prøve at gå frem, ja, så bliver han mødt af Kalules lynhurtige næver. Der med venstre. Der med højre. Ja, der er efterhånden ikke mange tilbage på verdensranglisten, som ser ud til at kunne true Ayub Kalule i denne vægtklasse let mellemvægt. Men hyggeligt ville det naturligvis være, hvis de to